Okay. Blouse, chas, Iran. Hvad er det for en sang? Det er egentlig, hvorfor Jylland er federe end København. Kæft. Ja, så prøv lige at høre her. Det er fedt nok. Yes, prøv at høre her. I dag, ikke? Det er fedt nok, det er lidt kedeligt. Men det er fordi, at... Se min cigaretter. Hva? Nej. Men prøv at høre, vi skal ned til noget om i biografen. Noget med ham der, ham der altid har lidt åben mund. Og så du... Spørge her? Nej, Albert. Vi skal ned til premiere, rød løber, alt muligt fed. Gider du ikke, eller hvad? Hva? Har du en kat? Det skulle sgu da en kat, det der. Hvad fanden har du en kat fra? Hvad fanden har du en kat? Okay. Okay. Men vi er på vej nu, og... Du gider ikke, eller hvad? Det er jo, vi skal se Albert film. Jo. Hvad? Du skal ikke ryge på kamera, der er jo børn, der ser det her for helvede. Men skal da også ryge. Du gider, lad være med at ryge på kamera. Du gør ikke det der. Tror du er fint lavet sådan? Du skal ikke gøre sådan der. Prøv at høre, du er et dårligt forbillede for alle børn, når du gør det der. Lad være med at ryge, det er grim og dum. Det er ham der. Lad os komme væk derfra, når der kommer flere. Det er sådan set ikke særlig fedt at komme samtidig med ham der, Albert. Nej, sådan. Synes jeg faktisk er træls. Det er ham, der er kulde. Hvad fanden kunne du bare... Jule. Du går lige forbi, mand. Jule og kulde. Undskyld. Sukker. Jeg er blevet inviteret af Albert. Hej. Jeg skal hurtigt have hende. Jeg vil rigtig gerne. Hun vil gerne. Hun kan ikke. Okay, det er sådan rimelig børnagtigt. De kunne ikke, de gad ikke snakke med mig, så det er fedt nok. Det er fordi, de har fået nogle andre børn. Kæft, mand. Jeg håber, der er bajer i nat. Det ved jeg ikke. Jeg skal ikke have bajer. Jeg skal bare have noget andet. Hvordan fanden kan det være, når jeg kommer, så vil de ikke snakke med mig, men de vil snakke med dig? Hvad fanden sker der? Det er fordi, du bander for mig. Hold nu. Kæft, det er ondt fag. Ja. Det er sådan, det er. Hvorfor fanden vil de ikke snakke med mig? Det er det dig. Jeg tror, det er sådan, det er. Prøv at se, om jeg har fundet. Det er min lillebror. Det er sgu da resten på, have. Det er lyden. Er du værd? Hvorfor fanden er du ikke værd i dag? Jamen, det er fordi, jeg ikke er blevet spurgt. Det er jeg heller ikke. Nej, er du? Nå, er du ikke? Jeg gider snakke med dem der, fordi de siger, at jeg er for gammel. Jamen, det er du ikke. Du er ung, du er young, og du er helt som du skal være. Er de gider at komme her og støtte? Jeg troede, det var ikke sådan en. Det er ikke sådan en. Og vise interesse for mit film. Nej, nej. Det er ikke sådan en 64. Så det kan være noget værd lort. Det kan være lort, sagde jeg. Ej, det håber vi selvfølgelig. Det sagde det alt. Det håber vi virkelig, eller hvad? Okay, vi har været inde og set den der, Albert. Hvad fanden har du ligget herude, eller? Det var ikke Rasmus. Du sagde, det var Rasmus. Ja, men vi tager hjem nu. Vi tager ikke hjem, men vi skal videre væk herfra. Skal vi bowl? Vi kan godt bowl der. Det vil jeg gerne. Har du stjålet noget? Ikke det. Nej, det har jeg heller ikke. Fint. Klar til åben. Ja, det er mig. Okay, prøv at høre her. Jeg er lige kommet til Soaring, fordi jeg skal være konfirmandsje for DJ Martin Jensen og Faustix. Og en med, jeg ikke kan huske, hvad hedder. Men prøv at se her. Han hænger dernede igen. Store marker. Lige nu er de ved at lave nogle lydprøver og sager, så jeg har lige kommet op. Backstage. Stille og roligt. Fed nok. Og jeg havde håbet på, at jeg fik lov til at være DJ. Men det får jeg åbenbart ikke. Jeg er åbenbart ikke helt superstar DJ nok. Bare fordi jeg ikke kan spille det andet i Jylland. Are you ready? Eller, come on, Soaring. Backstage, ikke? Køleskab. Fed. Den er ja, den er fyldt med det, jeg elsker. Plaksekon i booster og vand. Jeg skal fandme ikke have nogen bajer der. Det tror jeg ikke. Men det ved jeg ikke, jeg glæder mig til. Så skal vi have noget at æde. Og så er det bare ned og fyren af. Ja. Jeg har overtaget. Faustix, har du noget at sige til jyden? Hej, bloggen. I dag, vi skal snakke lidt om jyden. Ja. Jyden, han er... Han har en manbund. Jyden. Du kan godt lide. Hej bloggen. Tak skal du have, Emil. Ja. Også velkommen til Frederik. Du skal ikke have manbund. Ingen manbund. Jyden. Manbund har lækkert kort hår. Lækkert kort hår. Nej, du skal ikke velkommen til bloggen. Velkommen til bloggen. Ja. Jyden. Hvorfor er det? Lidt mere bloggen. Bloggen er mig. Jyden. Bloggen er mig. Hoffes, du kan ikke. Frederik. Jyden. Vær med, du har ikke manbund. Jyden. Han kommer for at være med i Hoffes. Vi skal statuere. Jyden. Jørgen først. Manbund. Hoffe kopier. Manbund squad. Manbund squad. Yes. Velkommen til. Og farvel til blog. Farvel til. Hej blog. Husk at stemme på mig. Jyden. Hvad til? Jeg ved det ikke. Også mig. Bare stem på mig. Jyden. Stem på mig i livet. Stem på os til. Hvad med jyden? Manbund. Ja. Jyden. Stemt op til lige. Hej. Når jeg er spændt, bare stem til mig. Hej blog. Sit blog. 10 minutter spillet. Han er helt... Han er fyret efter i dag. Hvad er der at sige? Yes!
Hold da kæft! Og den nå, prøv at se her. Backstage. Alle makker. Så er de kraftedeme. Så har de bestilt sådan noget svineryg. Fem stykker! Det er fint, jeg skal ikke have mere. Er det nu, eller hvad? Nå, men det er fedt nok. Backstage. Der er kaffe og booster og vand. Kæft, det er kedeligt. Nå, det er fedt nok. Og der er alle mulige. Prøv at se her. Det er ham der, Faustix. Om fra København af. Ja. Ja. Jeg kan rigtig godt lide dit skæg. Må jeg smage? Ej, det er en pipe-pop. Ja, det må du godt. Jeg satte det med spyt. Hold nu kæft, hva'? Ja, hold nu fandme mad. De andre, de står til fjernsyn. Og nu har vi lige fået stegt flæsk med persillesovs, fordi alle ved bare, hvis der er noget, der gør, at du bliver frisk og frejdig, så er det gris og sovs. Nu skal bare ind se. Åh, oh, hæft, jeg er dårlig. Er du dårlig? Jeg bliver lidt af gris og sovs. Skid? Ja. Ja, det, okay. Ja, det gør jeg måske. Ja. Nå, men prøv her. Nu skal I se den der halv, inden den bliver smagret. Den er mere sådan her nu. Åh, det så jeg ikke. Adgang forbudt. Det er lige mig, for jeg kan godt... Eller kan det være? Jeg stiller mig lidt. Det er noget, der hedder front of house. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Det er foran huset, tror jeg. Han lovet, han har sgu da sagt, at jeg måtte få noget merchandise. Okay. Lars. Det er sgu for små. Jeg prøver at høre her. Nu er jeg der, hvor jeg elsker at være. Backstage. Har fedt. Det ved jeg ikke rigtigt. Men så... Det er sådan, det ser ud. Det er fandme kedeligt. Men så kommer jeg til at stå heromme. Så har jeg min mikrofon, så går jeg op og siger... Hallo. Fed. Nå. Nu skal vi lige se. Hvor fanden er en, der snakker engelsk? Nej! Hold nu kæft! Hvad fanden? Velkommen til Jylland. Det er så... Hvor pisser man hen så? Det ryger sgu bare over i kloakken. Du pisser bare over en... Hold da kæft! Prøv at høre, det godt, at jeg er fra Jylland, men det her det er fandme nogle bonderøv, der har lavet det. Hold nu kæft! Hvor skal man så skide hen? Er der et hul et eller andet sted? Træk nu fasse, mand! Hvad er det, ham der? Svær, mand! Er du pisse fuld, eller hvad? Jeg er fuld! Martin, hvor fanden, du skal ind og spille? No. Skal ikke være så fuld? Har du en god fødselsdag? Ja. Har han gavet mig til dig? Jeg er faktisk ikke fuld, så. Du bliver nætter igen? Mm. Har du set deres pissoir? Prøv at se. Eller det er ikke dig, det er ikke der, men om bagved. Er det rigtigt? Den tavren. Nej, det er sgu. Det er fint. Det er selvfølgelig fedt. Det er bare det ærgerligt, hvis den rammer sådan, sprøjter og sådan noget igen. Ja, det er varmt. Og jeg kunne lige herind og kigge på mig selv. Åh, for helvede, han er altid sådan en drillerpind, men så er han, nej, jeg er pissefuld, han er overhovedet ikke fuld. Jeg skal fandme lige på toilet. Jeg har fået lidt af stikflask. Ej, nu satte jeg mig lige oven i noget pis. Men jeg skal i hvert fald lige... Jeg er lige på toilet, så vil jeg gerne lige have lidt fred til det. Og Thomas, han var god i køkkenet. Hallo? Prøv at høre her. Faustix, ikke også? Superstar DJ. Jeg ligger nummer 1 på viral. Jeg hører den her. Store vejer. Kan du synge, Mark? Det var helt okay. Kan du synge den, eller hvad? Hvordan kan man filme, at jeg ligger der? Jyske dollars. Jyden Jylland nummer 1 i hele Danmark på nummer viral. Kæft, jeg fatter ikke, jeg ikke skal spille. Og kæft, jeg glæder mig til at fortælle, at jeg ligger nummer 1. Hey, prøv lige at spørge, om man ligger nummer 1 på viralcharten i Danmark. Det gør vi. Nej, det gør jeg. Er det rigtigt? Det gør jeg. Ja, det er mig. Hvor fanden er Martin? Martin, prøv lige at høre her. Prøv lige at spørge, om man ligger nummer 1 på viralcharten i Danmark. Spørg. Jim William. Det er mig, for fanden. Nå, okay. Det er sgu da meget fedt. Nå. Nå, undskyld, vi ses. Du kan bare se på, om han blev bare pisseglad. Jamen ved du hvad? Hold kæft, mand. Prøv lige at høre her. Prøv lige at spørge, om der ligger nummer 1 på viralcharten i Danmark. Det gør du. Det gør jeg. Det gør du. Det gør jeg. Hold kæft, det er fedt. Prøv lige kun igennem der. Jeg fejrer det med vand og træv. Wow, så skal jeg bare høre mit nummer, så jeg kan få blive mere end nummer 1. Hallo? Hallo? Hvad sker der? Det er mig, der ligger nummer 1. Hvor er det her? Hvor er det her? Vi ligger nummer 1. Jylland er nummer 1. Vi ligger nummer 1. Hallo? Sorry? Hold nu kæft. Hvad så der? Det er nok. Hold nu kæft for fanden, når jeg står og snakker. Så er det. Er I alle sammen på Sony? Okay. Er I alle sammen på Jylland? Okay. Prøv lige at høre. Jeg siger noget, den der. Fordi jeg kan lave en video, der handler om, at I alle skal Jylland. Så når I er klar, så prøv lige at råbe. Jylland, prøv lige at høre. Er I sammen? 1, 2, 3. Hold kæft. Fuck, jeg elsker Jylland.
samtale. Ladies and gentlemen, please welcome to the stage Martin Jensen. Godmorgen. Så blev det søndag for mig. Jeg ved ikke, hvad dag det er, når jeg er fandme at remigere. Men prøv lige at spørge, hvem der ligger nummer 1 på Spotify. Det er mig. Hold kæft, det var fedt. Det kan fandme ikke være længe før, der er alle mulige diskoteker, der bare ringer og siger, kan du ikke komme og spille og fyre den af? Hold nu kæft, selvfølgelig kan du komme og spille og fyre den af. Det er det eneste, jeg kan. Så prøv at, hvis I kender nogen derude, der har en diskotek eller klub eller gymnasie eller et eller andet fedt, så sig til dem, jyden for fanden, han er klar. Eller jyden er for fanden klar. Eller jeg er klar for fanden til at komme og spille, fyre den af, DJ set, alt muligt. Ja, skriv nu bare. Og så, ja, skal jeg have lavet en ny sang, tror jeg. Jeg kan ikke huske, hvad jeg skal sige. Nå, men han fed søndag, vi ses for fanden. Eller hvad fanden dag det nu er, når du ser det her. Husk at subscribe til min YouTube-kanal. Og sig det til alle dine venner, inden det er for sent. Jeg er pis træt af, at jeg ikke har flere subscribers. Ikke også? For fanden. Ha! Fuck, jeg elsker Jylland. Fuck, jeg elsker Jylland. Fuck, jeg elsker Jylland.